Mia Agostino, Sport Fyn. Vi har lige set OB vinde 3-1 over FC Nordsjælland på hjemmebane. Leif, hvad er det for en kamp, vi så i dag? Ja, først halvleg var sådan lidt præget af den nervøsitet, der var hos OB'erne for ikke at slå til. Altså, de har jo ikke scoret her på Trafford Park de første to kampe, og det har været lidt for krampet det hele. Og Nordsjælland har jo nogle meget dygtige boldspillere, som kunne skubbe bolden rundt mellem OB'erne. Men de havde sådan en fornødende tålmodighed i første halvleg i hvert fald. Og det vendte så i anden. Hvad betyder det mål, som Thomas Mikkelsen scorer til 1-0? Jamen, det betyder alt, og det betyder blandt andet den måde, de scorer det på, ikke? Altså, det er Jens Jakob Thomasen, der spiller den i dybden, og det er jo det, de gerne vil. Og det betyder også meget for Thomas Mikkelsen selv, fordi det er sådan et rigtigt angribermål, ikke? Han ligger lige og lurer der, grænsen er offside. Og så scorer han jo et mål mere, som også er et rigtigt angribermål, ikke? Og så over ved den bagerste stolpe. Og det er sådan noget, vi har savnet, ikke? Altså lidt fandelig voldsked, altså en mand, der kun tænker på at score, ikke? Og det har vi savnet lidt, så det giver en ekstra dimension. Hvad med målet fra Kenneth Emil? Hvordan vil du beskrive det? Jamen, det er også godt, at OB kan score efter en dødbold, for det har vi ikke set så meget af. Jeg kan så sige, at målmanden måske burde have haft den, men det er jo sådan set lige meget. Kenneth Emil steg op og hætte den ind, og så går det vel lige op med, at han måske så kostede den anden ende. Fordi det var vist ham, der ikke nåede op til Nordsjællands scoring, så vidt jeg kunne se. Men i hvert fald er det her jo en forløsning for mange, ikke? Og for tilskuere, for fans og for spillerne selv, for man må blive lidt i tvivl om, hvilken ende OB egentlig hører til. Thomas Mikkelsen kommer ind i stedet for Rasmus Vestersen, der går ud lige i starten af første halvleg. Hvad tænker du om det? Jeg håber da ikke, det er alvorligt med Rasmus Vestersen, ikke? For han kan jo nogle ting. Men det er rart, at Thomas Mikkelsen ligesom kan sige, okay, så går jeg ind og griber chancen. Og det må man sige, han gjorde. Og det betyder, at OB lige nu har to angriber, som Anders K. og Vestersen, der ligner hinanden. Men så har de også en anden type, sådan mere fysisk præget ind som Thomas Mikkelsen, som kan byde ind med noget andet. Så må vi så bare håbe på, at Festersens skade, som jeg ikke ved, hvad er, måske et slag på lægen, at det er bare en mindre skade. Hvad betyder den her sejr for OB's næste kamp i turneringen? Jamen, det betyder alt, fordi nu skal de til Esbjerg og Horsens, ikke? Og der skal de, lad os bare sige, for at være friske, der skal de hente 4 point. Fordi så kommer det svære program, og så kommer de store kanoner, FCK, Midtjylland, Brøndby og sågar Sønderjyske, som de aldrig kan vinde over. Så det er vigtigt, at de har fået det her løft, der viser, at det ikke er helt tosset, det de er i gang med. Tak skal du have. Ja, tak.